Jeg tror, jeg forbinder det meget med det der med at være kreativ, i stedet for at det bare skal være sådan lidt, altså ikke så meget bogligt, men også man kommer ud og prøver en masse ting, også i forhold til, at vi har så mange fede faciliteter på skolen, i forhold til, at vi blandt andet også har et tech lab, som vi sidder i lige nu også. Og så kommer vi også ud sådan på virksomhedsbesøg, så vi ikke kun sidder med det sådan inde i klasserne, men også kommer lidt ud og ser, hvordan de bruger det i virkeligheden. Ja. Det vil nok være kreativitet. Ja, og så brugen af AI. Og så det her IT-sikkerhed også. Det er nok fællesskabet på tværs af årgangen. Ja. Og de sociale aktiviteter, vi har på skolen. Vi har rigtig mange arrangementer. Det er virkelig fedt, at sådan, vi alle sammen deltager i og gør rigtig meget ud af. Og så måske også de fag, vi har på skolen, frem for eksempel på STX, i forhold til, at det er nogle lidt andre fag, som man kan bruge meget sådan virksomhedsrelateret. Ja.